det vi oplever, det er dels, at virksomhederne, vores kunder, vi oplever, at man tager change management meget mere alvorligt i dag, end man gjorde, hvis vi går nogle år tilbage. Dengang, der ville man have sagt, jamen change management, jamen det gør vi bagefter, eller vi ser på, hvordan vi klarer det. Og i dag ved man, at det er man simpelthen nødt til at håndtere, hvis man vil have resultatet af sine projekter. Et andet markant skift, det er det digitale, ikke? Som alle jo ved, at de er nødt til at håndtere og forholde sig til. Det stiller nogle helt nye krav til change management. Det er nemt at lave forsøg. Man kan sagtens tage teknologien ind og lave forsøg. Proof of concept, men hvordan skalerer man fra enkelt forsøg til stor skala? Og det er her, vi ser, at man er nødt til at arbejde med dels læring, digital leadership og digital kultur som nogle centrale elementer. Vi ser, når vi kører vores kurser og den interaktion, vi har med vores kunder, så er der især to ting, der forandrer sig lige nu inden for forandringsledelse. Det ene, det er alle de virksomheder, som har lagt om fra måske at lave udvikling på sådan vandfaldsmetoden og gået mere og mere over til agile udviklingsprocesser. En anden ting, vi ser lige nu, der har forandret sig over de sidste 2-3 år især, er, hvis vi går 5 år tilbage, så uddannede vi mange forandringsledere til at kunne bruge en bestemt metode og nogle bestemte værktøjer, og så var de sådan lidt lonely rider derude og måtte klare forandringsledelsesopgaven selv. Det vi ser hos de modne virksomheder i dag, det er, at man har ligesom erkendt, at vi er nødt til at have topledelsen med, vi er nødt til at have mellemlederne med, og så bliver det lige pludselig lidt mere kompleks måde at arbejde med forandringsledelse. Det er den rigtige måde at gøre det på, men vi har også flere spillere i gang. Jeg glæder mig rigtig meget til, at Tim Creasy kommer fra ProSci og fortæller nogle erfaringer, han har gjort sig via best practice-studier, han har lavet omkring agile og change management, men også hans interaktion med en række ledende virksomheder, kæmpe virksomheder rundt omkring i verden, og de opsamlede erfaringer, der er i den forbindelse. Jeg glæder mig til mange ting. Jeg glæder mig, hvis jeg skal fremhæve en enkelt ting, så glæder jeg mig til dynamikken og samspillet med deltagerne. Der kommer rigtig mange spændende deltagere. Og det bliver spændende at høre om det, vi ser ude i markedet, om de kan kende det, hvordan ser de behovene, hvad er deres tanker om det, hvordan er de taget fat på det.